og velkommen til Inpower TV. Mit navn er Josefine Campbell, men Inpower TV, det handler om dig. Det her er kanalen for dig, der gerne vil styrke dig selv og din virksomhed, så du kan få mere overskud. Og i dag så skal det handle om fremtidens ledelse. Jeg har besøg af Kirsten Stendevad, som har skrevet den her bog, Fremtiden er feminin. Hej og velkommen til, Kirsten. Tak. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Jamen, tusind tak, fordi du vil være her. Det er vi rigtig glade for. Og det er meget spændende, det du har skrevet om. Fremtiden er feminin. Hvad betyder det? Det handler vel... Det er jo ikke egentlig faktisk, som jeg forstår det, så handler det ikke sådan noget om kvinder og mænd eller feminisme. Det handler om nogle værdier og nogle spilleregler, som du karakteriserer som feminine. Ja, og det er ikke engang mig, der gør det. Altså, fremtiden er feminin, men det handler ikke om køn. Det handler simpelthen om, at vi har alle sammen to afdelinger i os, to grundsubstanser. Hele verden består af to forskellige grundsubstanser. Den ene kan man kalde det maskuline, den anden det feminine, eller mere kønsneutralt i øst siger det yin og yang. Og det vi skal forstå, det er, at der skal pinedød være balance mellem de her to grundsubstanser, fordi ellers resulterer det i ubalance, og det koster på en eller anden front. Og det ser vi jo i form af, at vi får stress, fordi vi overforbruger den ene side. Vi ser det i form af, at vi er ved at ødelægge miljøet, fordi vi overforbruger den ene side. Der er nogle samfund, der ser, at de er ineffektive, fordi de overforbruger den feminine side. Men de fleste samfund ser, at de simpelthen kommer til at drive rovdrift på naturen og kommer til at skabe store ubalancer i samfundet, fordi vi overforbruger typisk yang-siden i de vestlige kulturer i hvert fald. Og det skal vi til at holde op med. Men det er jo også noget som mangel på innovation, ikke? Og virksomheder, der ikke får brugt deres ressourcer optimalt, eller ikke kan tænke nyt. Ja, altså det her med det feminine, det har jo tit været anset som sådan et nice to have, og ikke need to have. Og de fleste synes, at det går da meget godt med at bruge kun den ene side. Og det, jeg siger, det er farligt at gøre i fremtiden, fordi det 21. århundredes anatomi er meget, meget forskellig fra det 20. århundredes. I det 20. århundrede, det var industrisamfundet, så skulle vi være produktive, men vi skulle ikke nødvendigvis være innovative. Det handler om at producere flest mulige dingenoter på kortest mulig tid og sende dem ud i verden og få solgt mindst muligt. I dag handler det om at være innovativ, og det handler også om at være service-minded. Det handler om at kunne leve sig ind i sin kunders behov, helst før de får behovet. Det handler om at samarbejde mellem forskelligheder, servere sine ting i mange forskellige kulturer, der tænker helt anderledes, end du selv gør. Så det er nogle andre egenskaber, der er brug for. Og vi har også brug for at være meget vågne. Vi har brug for at være meget bevidste, fordi vi kan hurtigt blive løbet over ende. Jeg giver dig et eksempel. Novo Nordisk, som jo ligesom har været vores store hæderkronede virksomhed i Danmark, som stadigvæk er det. Der kan vi jo se, at hvor hurtigt brandet får sig et ordentligt slag, også på børsen, og hvor hurtigt egentlig sådan en virksomhed kunne komme i udfordringer. Jeg så lige på i medien, der vil blive udviklet en vaccine mod diabetes. Hvad skal Novo Nordisk så leve af? Så bliver de nødt til at finde ud af nogle andre ting at leve af. Og det skal nok gå for Novo Nordisk, men det er bare et eksempel. Vi har haft Nokia, vi har haft Kodak, vi har haft andre eksempler på virksomheder, som ikke er fuldt ordentligt med tiden. Og det viser, hvor rådsnar vi skal være, og hvor meget vi har brug for at være vågne og kreative og innovative og på forkant. Og der er ikke nogen laurbær at hvile på længere, fordi at udviklingen går så stærkt. Altså i USA, på nogle af de fremtidsforskere, jeg har interviewet i USA fra MIT blandt andet, de siger, at udviklingen i det 21. århundrede går op, altså den er jo udviklet sig eksponentielt, men vi kan roligt regne med, at det der tog 50 år i det 20. århundrede, tager 10 år i det nye århundrede. Så vi er bare nødt til at bruge alle vores ressourcer, vi er nødt til at bruge vores fulde jeg, vi er nødt til at sætte alle sejl til, og det lyder som hårdt arbejde, men det der er fidusen ved at tilsætte det feminine, det er, at du kan opnå mere med mindre. Du behøver ikke at knokle så meget, du kan faktisk åbne dig for at modtage de gode idéer, så skal du bare handle på dem. Du behøver ikke at presse dig selv, og det er faktisk en modgift. Faktisk er det en modgift til alt det, vi er så dødtrætte af. Vi er dødtrætte af at være presset og knoklet, eller at lave for lidt, fordi vi er understimuleret, fordi vi ikke kan få et arbejde. Alle de der ubalancer er vi simpelthen som kultur så trætte af. Og der er det feminine faktisk noget, der kan gå, eller opmærksomhed på, hvordan man kan bruge de her spilleregler. Det er faktisk noget, der går ind af en modgift, og noget, der kan være med til at reparere og hele og nære og støtte og skabe det overskud, som I snakker om på den her kanal. Det er lige præcis det, der er en adgang til, en supernøgle til, en opskrift på. Og derfor vil jeg sige, at jeg synes, det er helt idiotisk ikke at bruge det. Fordi det er simpelthen, hvem vil ikke gerne opnå mere med mindre? Det vil jeg i hvert fald gerne selv. Og jeg kan se, at det kan lade sig gøre for dem, jeg underviser. Så why not? Mm. Så det her, det handler i høj grad om, hvordan man som virksomhed kan være innovativ og følge med tiden. Ikke sandt? Jo, det handler simpelthen om at give din virksomhed til at have succes i den nye tid, at være opereret i overensstemmelse med de nye spilleregler, i stedet for at fortsætte med at drible efter de gamle spilleregler, som snart er udløbet. Hvis du
har nogle input til, hvordan man kan være innovativ i den nye tidsalder. Hvordan man er en bedre leder, når man skal agere i den her tidsalder, vi taler om. Jamen, så er du meget velkommen til at skrive ind til os. Du er også velkommen til at skrive ind til os, hvis du har nogle spørgsmål. Og det kan du gøre inde på josefinecampbell.dk/empowertv. Der finder du den her video, og nedenunder der er et kommentarfelt, hvor du kan skrive til os. Og glem ikke at trykke på Insider. Når du trykker på Insider, så får du Empower TV direkte i din inbox, og du får også tips og tricks, jeg ikke deler andre steder. Og nu er der jo mere end én video med Kirsten, så hvis du gerne vil finde de andre, eller se de andre, når de kommer frem, så er det en god idé at melde sig til. Tak fordi du kiggede med i dag.